Vi står i toget lige nu på vej til Ikea i Røgbakken. Og ja, vi er på vej nu. Så ja, hvad skal vi? Udgang er derovre. Må se. Det er fordi du skal tit-tale, tror jeg. Jeg har lige været i IKEA i Rybakken, så er jeg på vej hjem nu, så det var dag for videoer, så husk at like og subscribe eller video, og så ses.